Hey guys! Velkommen tilbage til kanalen. Jeg har endnu en video med Julia Kobia! Yeah! Nå, smukke YouTube med Julia Kobia og jeg vil jo gerne snakke om noget. Ja. Yeah. Hvis en af jer derude har nogensinde stødt ind i en fuckboy, og så vil gerne vide, hvordan du undgår de her fuckboys, så synes jeg, I skal se med. For det er mig og Julia Kobia, vi har mødt på rigtig, vi har stødt ind i mange fuckboys gennem tiden. Det må man sige. Så find med! Julia, ja. Har du nogensinde stødt ind i en fuckboy? Mange gange. Og hvad er en fuckboy? Jamen, det er da en fyr, som charmer sig bare ind på dig, og så ender I nok med at være sammen. Så uden du ved det, så er han sammen med alle mulige andre, imens han er sammen med dig. Og det kan være, at du ser ham i længere tid, det kan være, at du bare er sammen med ham en gang. Men en fyr, som lige giver udtryk for, at det bare skal være dig, men så er han sammen med alle mulige andre, imens han er sammen med dig. Det er nok, hvad jeg vil kalde definitionen på en fuckboy. Så du siger til mig, en fuckboy er en fyr, der faktisk går efter dig kun for sex. Ja. Yeah. Udnytter for sex. Ja, yeah, præcis. Eller sex. Rigtig mange tænker sådan, okay, en fuckboy, det er en fyr, der knipper rigtig mange. Rigtig mange. Mm. Altså, vi snakker ikke bare om 2-3, vi snakker om rigtig mange. Yeah, ikke? Yeah. Så får de lige pludselig titlen, som de er så stolt af, de her drenge her. Ja. Yeah. Åh, jeg er en fuckboy. Yeah. Men indes inde, er det så sjovt at hedde fuckboy, fordi fuckboy er jo faktisk negativ. Ja, yeah, det er jo lidt nasty. Det er en sjov, men nasty og negativ titel at få på sig. Mm. En fuckboy er nødvendigvis ikke en, der bare går ud efter dig, fordi han vil have sex. Mm. Men han går ud efter dig, fordi han vil udnytte dig på nogle forskellige planer, fordi en fuckboy vi i sidste ende gerne have sex, ja, men han går efter dig, fordi han tænker, jeg hygger mig sgu lidt med hende her pigen her, yeah. Og lige boost hans ego, yeah, og selvværd. Og så, mens han gør det med den pige, så skriver han faktisk sammen med andre piger imens. Yeah. Og så har jeg rigtig mange hest. Nej, ved jeg det. Mange hest på spil. Nej! Jamen, jeg er ikke dansk. Han kører to på en hest, siger man. Men det er ikke det. Han kører på mange heste. Jeg ved godt, hvad du mener. Ja. Ja, det er præcis. Han kører på mange heste, ja. Men de her fuckboys her er folk, der udnytter andre mennesker følelsesmæssigt, men også seksuelt. Og, og giver den falske håbning om, at der kan godt ske mere, men det gør det ikke. Mm. Og det gør det med mange personer på en gang, ja, som gør sådan, at nogen bliver faktisk såret. Ja. De behøver faktisk ikke være pæne. Det sjove er, at fuckboys tror, at okay, jeg har det sådan som fuckboy, jeg er rigtig lækker og flot, jeg har styr på min stil og det hele. Det er jo sådan lidt narcissisten på en eller anden måde. Det er narcissisten. Ja. Det er rent ego-snak. Det er rent ego, ja. Fuckboys kan også være pissegrimme. I skal forstå, at fuckboys er faktisk fyre, der kører på mange heste. Kører på mange heste, kan du godt sige. Ja. Ja. Men jeg vil sige, det værste, nogle fuckboys skal gøre, og sådan var min ekskæreste også, at de giver en falske forhåbning om, at det er dig. Altså, jeg tror, at det der er lidt med fuckboys, det er, at det ikke bare udnytte for sex. Det er det der med, at de lader som om, de er interesseret i et forhold. Mm. Og de giver en falske forhåbning og sådan, ej, ved du hvad, vi skal ud og rejse dig og mig. Vi skal gøre det her. Vi skal gøre sådan fake futuring. Og bruge ordet sammen. Ja. Bae. Ja. Bae, det er B-A-E, ikke? Ja. Eller min bae. Ja, min sugar mousse. Ja. Du ved, få en til at føle sig lidt specielt. Ja. Og man endes ind, vi ikke har en i sidste ende. Mm. Og lader som om, det kan føre til noget ekstra. Yeah. Men indes ind ved det godt, indes ind, at det er bare en, jeg bare kan hygge med at knalde. Yeah. Ergo, du er en fuckboy. Ja. Yeah. Hvis man uden et andet menneske, følelsesmæssigt og seksuelmæssigt, så er man bare en fuckboy. Og har mange på en gang. En bedrager, kan man også sige. Så en fuckboy behøver ikke at være fedt. Altså, det behøver ikke at være en fed titel overhovedet, nej. Det er pisse nedladende. Mm. En fuckboy tænker, det er sikkert en lækker fyr, som jeg siger, det kan også være en ikke en, jeg vil ikke bruge grim. Nej. En mindre attraktiv fyr. Ja. Ikke? Jo. Kan også være en fuckboy. Det handler jo meget sådan om personen, den person. Altså, det handler ikke så meget om udseendet. Det er jo
det er jo den måde, personen bevæger sig frem og udstråler. Og kan mindfuck andre people. Ja, præcis. Det er hjernevæst. Det er jo ja, manipulation, ikke? De er altså super dygtige. Ja. Og ja, og der er så mange derude, der er fuckboys. Ja. Og der er også er fuckgirls. Ja. Der er også fuckgirls. Det er der fandme også. Og det her begreb er jo kommet meget herfra de seneste par år. Jeg har mødt så mange gennem tiden. Jamen, og det har jeg også. Og altså, nu snakker jeg også fyre, der til fyre. Nu snakker jeg også om fyre, der er nysgerrige. Rigtig mange bi-curious guys, nu nævner det igen, fordi jeg tiltager udenbart bi-curious people, kom hen til mig i byen og siger, hold kæft, Sally, du er fræk, og sådan noget. De forventer med det samme, okay, jeg vil gerne knalde dem, fordi jeg er til fyre, fordi jeg er også til fyre. Du hopper bare på dem. Jeg er bare sådan lidt, oh my god, hvad tror I selv? Det vil jeg nævne for jer, de gange jeg er i byen, ved jeg, jeg kan spotte for lang afstand, at det er en fuckboy. Det er ikke kun på udseende, det er den måde, de fører sig frem på, ja, de er på. Det er også og lidt de unaturligt, den måde, de sådan giver en komplimenter og meget over i en. Altså, det hvor det nogle gange godt kan... De tror, de er all that. Ja. Og hvis der kommer en fyr til mig, sådan og blinker lidt sådan... Ja. Må jeg byde dig på en drink? Yeah. I know what you want. Ja, yeah, præcis. Det snakker vi om på nogen. That number one. That is a fuckboy. Ja, yeah. Altså ved du, nu må I lige alle sammen. Der er ikke nogen fyr, der køber en drink til en dreng eller en pige, bare fordi de er tørstige. Altså, de forventer noget igen. Er du tørstig, kan jeg give dig en drink? Der er ikke nogen, der tænker, åh, hende der, eller ham der, han ser tørstig ud. Nu skal have en drink. Yeah, nej, det er der ikke nogen, der tænker, jeg skal have noget igen. Det er det værste. Der er noget for noget. Jamen, jeg hader det. Men mindre der er en rigtig det. Sød person, der smiler rigtig venligt, går hen til mig og sådan, ej, hvad hedder du? Jeg synes, du er rigtig sød, og... Mm. Ej, skal ikke købe drinks til os? Ja, til altså, os. Det skal være til begge to. Købe drinks til begge to. Bare ikke mig, og så du ved, for at skrue mig. Og så står der og drikker en drink alene, og så står han bare glor. Det er så akavet. Ja. Så køb en drink altså, til begge to. Sidde ned og sludre. Lad hinanden kende. Ikke det der... men jeg synes, det er så mærkeligt. Mm. Det er så akavet. Exakt. Ja. Også nu nævner jeg nogle episoder i byen, ikke? Også den der med, at man er på toilettet, og så... står man der og måske pudrer sin næse. Jeg gør så, du ved, det hedder freshen up, ikke? Yeah. Og så står der en fyr der, og så læner på væggen, og så ligesom kigger på en sådan her. Elevatorblikket. Og så kigger man sådan på den, sådan, okay, er den galt? Og sådan, sidder der noget i mit fjæs, eller hvad? Allerede der har jeg spottet en fuckboy. Jamen altså, jeg har det sådan, jeg bruger begrebet, at nogle fyre tager ens tøj af med øjnene. Ja. Altså, at de kigger på en, som om, at de tager ens tøj af med øjnene. Det er så voldsomt nogle gange. Allerede en fuckboy der. Ja. Allerede altså, en, okay, du hun er ude efter en ting. Ja. You just wanna play. Ja, og det, oh man, det er noget mærkeligt noget. Jeg har altså også virkelig haft mange oplevelser i byen. Især sådan, at jeg har sådan en rød kjole på, eller noget af den stil, når jeg går i byen. Så når man danser på dansegulvet, så kan man bare se nogle fyre, der står bare og savler på en. Og hvor man bare tænker sådan, altså jeg har det sådan, så kom du hen og sige hej, hvis du vil noget, eller lade en at kende. Sådan det der, jeg synes, det er så... Ej, jeg ved næsten, hvad jeg skal sige. Jeg synes, det er mærkeligt, det er underligt. Men ja, der er nogle... Men i hvert fald med fuckboys, det de virkelig gør. Altså, de giver nogle komplimenter, som er ud over det svang, som er næsten til at brække sig over. Altså sådan et calm down, sådan, du er den smukkeste, jeg nogensinde har set. Kæft, sådan noget der. Yes. Så det kan jeg simpelthen ikke, jeg synes simpelthen, der er så brak så. Og det er fedt, sjovt. Og så også det fyre, du ved, der i byen, der ikke approacher en på egen hånd, men får faktisk sin kammerat til at komme hen til en. Ej, der er ikke noget værre. Ja, forresten, min ven synes, du er pisse cute og pisse lækker og vil gerne et eller andet, du ved, snakke med dig. Og sådan, så kigger man derovre, så det er bare sådan en person, der er rigtig arrogant og står der, du ved, du skal hen til mig. Yeah. Og jeg er bare sådan lidt... What the fuck? Du skal hen til mig, hvis du vil snakke med mig. Ja, yeah, præcis. Det er dig, der vil approach mig. Jeg har ikke opdaget, at du var herinde. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, yeah, præcis. Og allerede der tænker jeg så, okay, du tror, du er all that. Allerede der, det er en fuckboy. Han tror, han kan skrue mig ved at sige det til sin ven. Det er typisk fyr, der får lidt for meget alkohol, ikke? Ja. Og det er bare sådan lidt... Please. Ja. Yeah. Ja, ja, der er mange. Men nu burde vi faktisk sådan snakke om, hvordan man undgår sådan nogle typer der. Jeg tror, det handler om, at det skal føles naturligt, og det skal ikke være sådan, at... Det skal ikke være sådan noget, hvor at der er nogen, der skal sådan
altså, komme med sådan en vulkan eller af kommentarer og gode komplimenter. Jeg tror bare, altså for eksempel, jeg mødte en super sød fyr for en måned siden, og han var sindssygt nice, vi sad bare og snakkede stille og roligt. Der var ikke noget med at komme med en akavet drenge, vi snakkede bare hele aften, havde en fed aften, og vi kyssede lidt og sådan noget. Og så spurgte han, om jeg kunne få mit nummer, så vi skrev det sammen og sådan noget. Det er sådan, det skal være, stille og roligt. Der skal ikke være det der, hvor det føles sådan... Jeg ved, hvad du mener, det skal forekomme helt naturligt. Præcis. Og det skal ikke virke for anspændt, og det skal ikke virke heller for desperat. Ja, desperat. Hold op. Og selvfølgelig, altså gribe chancen, man ved jo aldrig, man møder den person Præcis. Igen. Så selvfølgelig forstår godt, at når en fyr møder en og tænker, hold kæft, velkommen lækker, må jeg få dit nummer eller Facebook eller andet. Ja, ja. Men der er forskellige måder at gøre det på. Præcis. Men der er også fuckboys derude, der er rigtig snu, intelligent på det plan her. Altså, jeg vil sige andre plan, men at de ved, hvordan de skal gøre, hvad de skal sige, og de ved, at de skal være helt stille og roligt. Mindfucking. Præcis. Men jeg vil sige, det er bare farligt. Ja, men jeg vil sige, det der er tilgængeligt for alle, altså hvad som de fuckboys, jeg har været sammen med, det er den her unaturlige svær med kommentarer og komplimenter, hvor at det er sådan, at de behandler en, som om man er guddommelig. Mm. Som om man er en eller anden smuk prinsesse, og det synes jeg er alt for meget. Mm. Altså, så føler man ikke, at man er et menneske, så føler man, som om man er et eller andet objekt. Mm. Det her, hvor jeg kan mærke, at det er i hvert fald et farsignal. Ja, det er det første farsignal. Ja. Mm. Så sådan, ja. Det, hvis du vil undgå sådan en person, så læg mærke til det i hvert fald. Mm. Ja. Men guys, der findes jo så mange fuckboys og / fuckgirls derude i dag, så det er rigtig svært at undgå dem. Ja. Men selvfølgelig ikke alle er sådan, der er også nogen derude, der... Pissesøde og hvile sig selv og ikke behov for at styrke deres ego via andres bekostning. Mm. Men ja, det er svært. Det er svært i dag at... Især når der kommer alkohol ind, det kan jo altid, altså, nogen bliver jo lidt mere end når de får alkohol, ikke? Det er rigtig svært at undgå fuckboys og fuckgirls i dag. Ja, det er det. Men man kan sige, at det bedste råd er, at det skal føles naturligt. Mm. Det er det eneste. Altså, der skal heller ikke være noget anspændthed eller noget. Altså, bare være helt afslappet, ikke? Det er sådan, det er i hvert fald det, man kan sige. Det er det, man kan sige. Ja. Altså, det er svært at give råd til. Det er ikke en fuckboy, fordi der er så mange af dem derude i dag. Ja, præcis. Og de kører deres... Det er håbløst. De kører deres show, ikke? Ja. Nå, guys. Det var den video omkring fuckboys. Jeg havde det ord. Jeg synes, det er så mærkeligt. Jeg synes ikke, det ord burde eksistere. Nej, overhovedet ikke. Og det var fornøjelse at have Julie Kohberg, YouTuberen, på min kanal igen. Og hvis I kan lide videoen og sådan nogle collabs eller... sådan nogle storytelling, så giver det videoen en thumbs up. Og så følg ind i Julias kanal. Hendes link til en kanal er i min beskrivelsesboks. Vi ses på bloggen. Ciao! Farvel.